Hejsan allihopa! Som vi lærte at sige i bussen på vej heroppe af. Ægte svensk, ikke? Det er nemlig rigtigt. Det var det første svenske, vi hørte. Så det var sgu godt. Ja, vi sidder her og har lige stået lejr og spist aftensmad på dag 2. Lidt sent lejr. Klokken er nu 9:30 om aftenen. Men der er stadig lyst og rigeligt varmt til at sidde ude. Men det var også positivt, at vi blev forsinket, fordi det var faktisk vores møde med vores første ørn, vores havørn, nej. Ja, eller fiskeørn, eller hvad pokker det nu er. Jeg har ingen idé om det. Men en stor fugl i hvert fald. 2, som, utrolig flot. Som havde en rede. Så det var... Vi har faktisk billeder af dem. Kan vi se her. Det har været langt omkring indtil videre, synes jeg. Vi startede op i Kærdingssjøvalden i går eftermiddags. Ja, blev vi sat af 3-tiden. Topsport, hvor vi leger vores kanoer. Så havde vi lidt lang overbæring til at starte med, men det var vi godt klar over. Ja. Der havde vi jo kræfter, så det var ingen problem. Det var lige 800 meter. Og så kom vi ellers ud i søsystemet. Lige en lang overbæring til, men det var til at klare første dag. Så rodede vi østpå over i Lille Tandsjøen, hvor vi overnattede på en fantastisk ø. Fandt os et godt spot, der fik sat teltene op og tarp. Og det var lidt blæsende. Lige efter vi havde sat tarpen op, der begyndte det at regne og blæse. Så det var perfekt timing, må man sige. Så vi krøb simpelthen til køjs. Vi røg i soveposerne med det samme. Klokken 8. Ja, og så gik der sgu ikke være bedre end, så faldt vi i søvn. Spiste aftensmad klokken 11:15. Ja, 11:15, der vågnede Jakob og sad og lavede aftensmad til mig, mens jeg stadigvæk lå i posen. Ja. Så, og så kunne hjælpe med, om vi så ikke også sov længe om morgenen. Ja, til klokken 9 eller sådan noget. Ja. Perfekt. Så vi fik virkelig slappet af første dag. Det var dejligt. Og så ellers igen her til morges østpå, ud i Vesterarborvikana, noget i den stil. Helt ud i den østlige ende der, hvor vi spiste en god frokost og gik på opdagelse. Vi så blandt andet nogle spor efter bæver, væltede træer og knævede over. Og 2 bæver. Bo. De så lidt anderledes ud, end vi måske lige havde troet. Vi havde troet, at der skulle være nogle dæmninger eller et eller andet, men det var bare sådan en knold. Ja. Så, Jamen, fedt at se det. Altså, super lækkert. Vi har set masser af rener i dag. De er stort set over det hele, altså. Og der er nogen, der virker rimelig, altså, vant til mennesker, eller i hvert fald ikke er synderligt bange, og så er der andre, der stikker af på lang afstand. Ja, der var et par stykker, vi kom inde på 20 meter af, eller sådan noget. Det var ret fedt. Også taget gode billeder af dem, og bare opdaget dem. Og så tog vi faktisk samme tur tilbage igen, vestpå, gennem Vesterarborvikana, gennem Lille Tandsjøen, og ned gennem en lille elv med en masse små fald på. Ja. Hvor vi i dag prøvede at bare tage den igennem på vandsiden, i stedet for at bære over. Det var sjovt. Yeah. Det var noget helt andet. Vi måtte ud og skubbe en del gange, vi sad fast på de store sten. Men vi kom der igennem. En udfordring, der blev... Ja, og sparede en masse kræfter i at bære kanoen, så det var fint nok. Ja, fedt at prøve. Ja. Og så ellers igennem Store Tandsjøen over vestpå der. Lækkert sted. Perfekt. Meget, meget idyllisk svensk område. Masse små øer og fjelde i baggrunden. Ja. Helt sindssygt lækkert. Det er virkelig flot det der, når man kan se det her skovområde nede ved søerne, og så de store, helt nøgne, golde, bare fjelde op bagved. Det er virkelig flot og fantastisk. Helt fantastisk. Ja. Så. Og så var vi rundt og se på lidt forskellige øer, indtil vi fandt den her. Ja. Vi går ret meget op i, at vores lejr, det skal være godt. Går ikke på kompromis, så vi har været ude og tjekke hele området ud, og også den her ø, som er forholdsvis stor. Gik vi også lige rundt, ikke? Der gik vi en runde først. Ja. Og den er vel 500 meter på den lange led. Og fandt det her lækre sted her, hvor der lige er plads til 2 telte og en tørresnor. Og ja. Super tørt og... Ja, det er rigtig lækkert. Det er jo svært at finde noget, der er sådan plant over det hele, men det her, det er nok noget nær
det nærmeste, man kommer det. Ja. Så vi brokker os ikke. Uden store sten og uden store grene. Rigtig lækkert. Så. Og nu er solen lige gået ned, og vi skal til at sidde og hygge lidt. Måske spille noget 500. Drikke lidt varm kakao. Det Og jeg tror, jeg har ikke spist min chokoladekvote i dag. Og jeg tror, jeg har spist min, og de næste 3 dage chokoladekvote i dag. Så var det godt. Men det går ikke som noget chok. Nej. Det er jo bare standard. Så. Jamen, når først der er rønt snikker inden bords, ikke? Så Ja. kan du ikke sige nej til den næste, Ja, og den næste, dig. og den næste. Ja. Jeg glæder mig til i morgen, hvor vi skal over i Roggen og se på den store sø.